ikke set mig heller ikke. Ikke sådan lige det bedste. Tak, skam. Hvad? Nå. Stakkels missekat. Den helt rundt på gulvet. Ja, han er godt nok... han er godt nok drugged. Halløj, folkens. Vi er lidt flere med i dag. Bunde, han er også med. Yeah! Hvorfor kan jeg ikke chatte ind i det her? Jeg kan ikke stave til mit eget navn. Hej alle sammen. All messages you send will appear publicly. Sign in to chat. Ej, det er så retarderet. Nå. Så bundet. Jeg tror også, Moose Rider, det er ham, der følger dig, Lasse også. Jo. Hej, Moose Rider. Så bundet, der skriver han. Fæn noget, Daniel. Åh, kæft, jeg kan ikke stave. Ej, det gider ikke bruge tid på det her lort. Det er da den værste edit, jeg nogensinde har oplevet. Ja! Yeah! Lige noget, en tredjeklasses elevs lavede. Pissegodt. Yes, sø. Hold da. Det er det også. Det har det også med charme over sig. Jamen, det har han. Nå. Så smider jeg lige chatten herover. Sådan der. Nå, hvad sætter du i gang med, Lasse? Ikke endigt. Har det bare for vildt. Godt. Skal vi starte med nogle af de små? Ja, man. Private Race Championship. Number Races 3. Jeg vælger. Hashtag nice. Så tager vi de små her. Og det skal selvfølgelig være psykopat og AI. Dem tager vi lige af i starten her. Har du 125? Lace. Jeg er på torsdag. Nå. Nej, ikke lige nu. Det skal du jo kun tease, jo så. Jamen, der er ingen, der ved, hvad det er. Snitchel, ja. Gummistiefel i uden, har jeg lige inviteret til. Er det en R6 til 125 kubik? Ja, det tror jeg nok. Jeg kan ikke finde ud af den her editor. Det er da det. Ja. Hvordan gør jeg? Så bare imod indvejen. Play the games. Hej, hej, hej. Jakob, jeg har inviteret dig også. Hej Daniel, Submotor Rider. Meddelse, jeg tror jeg tilbage. Hej Rasmus. Hej igen, Moto. Hej Tobias. Hej Jakob. Fuck dig, Jakob. Oh, fuck. Jeg skal lige have muted Lasse her. Og så har Moto givet 200 med, lige sige 20 kroner. Tror jeg nok lige det til 2 cheeseburgers. Kæft, du må snart invitere os på McDonald's. Ja, det tror jeg nok lige. Ja. Når vi kommer og giver dig content. Sådan der. Nå, choose track. Hvorfor er I så lav rank? Hvad sker der? Har du snydt, eller hvad? Nej, jeg har bare lige kørt et løb. Hvad mute er jeg? Tryk på players list over i menuen. Og så tryk på Y på controlleren. Og så mute player. Kæft, ja, tak. Hvis man kunne lave sådan noget med cheeseburger bring out. Nå, er vi klar? Det kommer! Det rank 39. Hvad fanden har du lavet? Jeg har bare kørt hård race. Ja, det tror jeg da nok. Select bike. Åh, det skal gå stærkt. Jeg har ikke nogen. Så må du loan. Riding aids. Off, off, off. Anti-wheelie, off. None. Hvorfor har du 300 kubik, ja, Jeppe? Hvad? Du kører på en Ninja 300. Mm. Jamen, jeg tror, den er drosselt. Selvfølgelig gør jeg det, Tobias. Jeg vinder altid. Hej.
Jeg kører lige så hvordan spillet søger i virkeligheden. Det er forfærdeligt. Christina, hun spurgte også, om ikke jeg kunne simulere mit crash ind i spillet. Lad det på en replay. Hvad cirka din hvert sving? Det gør du hvert sving. Så har man lige sådan 25 sekunder her, hvor du bare kan kigge. Du kan ikke... Nej, det er dejligt. Du kan ikke ready up. Bike settings, edit setup, suspension. Yes, very much standard. Race options, ja. Yeah. Race info. Nå, Søren. Vi skal køre i Italien. Og The Snake i USA, den er også meget god. Stefan. Og Stefan! Hvad er så en knaller? Man, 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 man! Det er sandt, at tage nogle mange. Der er mange, så skete der ikke mere. Har I tunet jeres i små røvhuller? Wow! Hvad så? Fuck, man. Hallo, du skal ind på banen, man. Hvad sker der? Hvor kæft for, at mit spil er højt, og den her, den skriger bare som en japaner. Hvad? Fuck! Væk, altså! Din er noget hurtigere af din fede tage, man. Fy, det er ninja. Nej, de tager det spil! Ej, hvor der højt. Godt at høre, Tobias. For dem har man virkelig tid til at læse chatten. Ja. Det er streamer-friendly bikes, det her. Wow, godt, godt, ikke? Wow! Wow! Wow, den finder ikke kom længere. Det er vist rimelig ligegyldigt, jeg har slået anti-wheelie til på en 125 kubikker. Nej! Wow, wow, wow! Så lad os hjælpe af vejen. Åh, for helvede! Wow! Det er et godt sving i Formel 1, det her. Kigger jeg lige over på den anden skærm, så kan jeg bare se, at der er en af dem crash. Har I også lavet jer som kvinder? Nej. Er det derfor, du ikke vejer noget, eller? Ja, nej. Det er derfor, du kører så rundt. For kæft, den larver højt. Ej, det var forkert. Ej, jeg tog for meget fart af i forhold til dig. Så jeg tager bare fart af dem, bare. Kom så. Det er godt, når man giver mig. Kom så. Nej. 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 Nej, åh, oh, kæft, du er langt nede, mand. Hvordan kan jeg lige pludselig være bagerst? Hvad så, Marques? Kan du komme tilbage? Ja, ja. Warning, men returning to track, please. Jeg skal se, hvis vi ikke... Fuck, jeg har stig bare så meget hurtigere. Det er svært, jeg kommer. Ja, ja, ja. Vi har taget en opgave. Ej, det er typisk en fejl, det der. Slæsker bare rundt over det hele. Ja. Jakob, husk at tage mikrofonen lidt væk fra munden, hvis du skal hoste. Det er svært. Det er lidt svært. Altså bare have den lidt længere væk fra. Jeg har virkelig tid til at overveje min sving. Har du det? Jeg må ikke lade op. Kom nu, mand. Hvor længe skal jeg vende? Jeg holder gassen i bunden. Du kan bare køre på noget lignende. Hæft min, den ligner, den er beskidt. Kom så op. Ja, kom så. Ja.
Nej. Er I over? Jeg er over knæt på hinanden i væggen. Hvor meget der flyver du for rundt? Nå, så var du foran mig. Kør ordentligt, at nogen skriver. Så gør vi det her. Kan I høre min møllengas? Ja. Jakob, han blev bare klippet af os begge to. Hvad er jeres topfart? 100. Er du så nede og løb på, ligesom på et skateboard? Altså MT-07'eren har egentlig måske verdens hurtigste. Jeg har en topfart på 243 på den. Kom så. Ej, jeg sidder og læner mig igen nu, kan man. Det kan jeg også. Og tøvs, dit webcam, det er lidt sløret. Det er det. Det er skød. Det er en julegave ønske. Vi skal have sådan en Geeks Ready Razer Cam. Du skal have et G922. En 922? Ja, det tror jeg. Ja, jeg tror ikke, det er lyst. Det skulle ikke være bedre. Kan man designe sin egen kåber? Ja, det kan man godt. Ja, altså, jeg skal lige finde ud af, om jeg kan putte kåberne og sådan noget design ind i Photoshop, ligesom jeg kunne i Riot 2. For der kunne jeg lave det selv jo helt. Og kæft, den er beskidt. Hvad er det, Mia? Jeg vil ikke sige Power Command på nemt til 07 af pengene værd. Jeg kan fortælle, at jeg fik det gjort, ja. Jeg vandt 2,1 hestekræfter på det. Den er lidt mere sådan blød i gassen, så hvis du forestiller dig lige der, hvor den tager fat. Det er sådan lidt mere smooth ind i byen. Og så var jeg 6.400 kroner fattigere. Så nej, det kunne ikke svare sig. På så ny en fabriksmaskine, der er der ikke så meget at hente. De sagde alle sammen, at hvis du får maskiner med 150 og 200 hestekræfter, så kan du vinde 10-15 hestekræfter måske. Smid et klistermærke på, det giver flere heste. Ja. Ej, kom nu, er der ikke mere te? Kan vi prøve sådan at køre på lidt mere ens bikes? Hashtag ja. Alle mine bikes er tunet. Nu skal jeg... Hvad er en MC-scooter? MC-scooter? Er det en 125 kubik scooter, musik? Det synes jeg er i orden. Start med det. Find en, der er let. Det der er ikke gear på. Og så bare ud og hygge dig med damer. Altså, hvis du kan få en til at gå på baghjul, så vælter det. Ja, Lasse, det er stadigvæk åndssvagt, for hvis man går ind i race options nu, så står der, at some race categories may not be suitable for the track or weather conditions selected. These gå ind og find Track It The Snake. Det er i USA. Hvorfor? Det var så lidt Vladimir. Fordi det er sådan en god bane. Jeg har fundet sådan en Daytona International. Jamen prøv at tage... Men skal vi stadigvæk have de her små maskiner, eller hvad? Nej, jeg vil have en af dem, jeg har. Okay. Jeg tror, jeg har en 300 kubik. Hvor mange point har den? 100. 100 point? Jamen, det her det er fra 0 til 160 point. Jamen, den er på 300-400. Okay. Så på næste kategori. Tak op, eller så. Jamen, så skal jeg lave en ny lobby. Oh my god, det er så godt lavet det her online. Connection to the host has been lost. Så kan jeg lige skrue ned for lyden også, for min hjerne den dunker bare. Ja. Så det, et par det er så lidt åndssvagt, Lasse, fordi så kan du ikke gå ind og sige fra 0 til 700 point. Kan du så ikke bare kalde den open, og så kan I vælge, hvad vi vil? Nej. Det skal være en range. Skal vi se, hvad man kan. Det kunne man i Riot 2, kunne man ikke? Bare vælge frit. Jo, men der kunne du sige fra 0 og så op til et eller andet. Så du kunne have det ringeste op til det vildeste. Her der skal, der springer den. Og så hedder det race 1, 2, 3, 4. Så må det være... Så prøv 161 til 300. Okay. Ellers må jeg bare prøve det fra en ende af. Lille fyr 7000, det er fandme et fedt navn. Står ikke 70. Så er du stadigvæk det der psykonavn der.
Ja, min gummistøvle i hjørnet. Nej, du hedder Schnitzel Gummistiefel Juden. Åh, det er det samme. Det er dansk, eller det tyske betyder hjørnet. Heilgemacht. Nu har du så taget den forkerte bane igen. Nå for helvede. Hvad siger du, den hedder? The Snake. Der. Åh, oh, den er syg. Må, så hvis jeg ser dig, så skal jeg fandme nok vink. Nu kan jeg godt lave pointen om. Men du kan jo sagtens få en 125 kubik motorcykel. Lad os, nu kan jeg godt lave om. Nu kan jeg gå ind i race-up, og så ender pointene. Nå, okay. Det var fordi, jeg havde valgt rain på track, åbenbart. Så kan man ikke lave det om. Okay, du skal nok vink til mig, Moto, fordi det ligner. Den er fin. Select bike, de her. Den er fin. Åh, oh, for helvede satan! Nå, okay, jeg kan vælge en. Jeg kan vælge en street twin. Det gider vi ikke. Nej. Men så, hvis du kan køre på sådan en der, så kan du da også køre på en 125 motorcykel. Alexander, jeg har kørt 270 på Chapace bike. Fartbøller, mand. Hvor mand? Jeg tror højst, jeg har kørt 180. Så du skal have en fartbølle? På min 2,5'er. Du har også næsten kørt 180 på min. Der var dig og mig og Brian, vi byttede ind, vi skulle ned til Tom. Nå, jeg på Loke, det tror jeg bestemt, du kan. Jeg tror, det er præcis det samme spil, om det er på computer eller PlayStation. Hvad for jeg har ikke brugt at køre hurtigt på den nye her endnu. Efter jeg har fået de andre dæk på. Den er meget lang, den her. Det bliver et langt race. Så prøv lige at sætte den i gang. Skal vi se, hvad vi kan tage. Jeg skal stadigvæk låne. Jeg forstår det ikke. Jamen! Jeg har en MT09. Og jeg er lidt bagud. Jeg har en BMW R90. Fedt. Jeg spillede det samme, Luke. Det er præcis det samme på PlayStation, så der kan du også lave kåber. Det er bare det, jeg gjorde i Ride 2, det var, at jeg åbnede spillets filer i Photoshop. Det ved jeg ikke, man kan det her. Hvorfor vil man køre med kåber, altså? Motorrider, hvis du har linket, så kan du lige smide det til ham. Ellers så kan man selvfølgelig bare gå ind på min channel og så søge på, gå ind under playlister. Der er der den, der hedder Sverigesturen, og så er det afsnit 3. Moto, jeg ved godt, nu nævner du også to som forholdsvis dyre. Du kan altså godt finde andre motorcykler i 125 til nogle gode penge brugt. Der er ikke nogen grund til at bruge mange penge på en 125. Nej, jeg vil også finde noget brugt i god stand. Altså, fortæl om det der med, at dig og Vamme og Christoffer, I har købt noget, der er vildt billigt. Den der fornemmelse, man bare har, at man kan være lidt ligeglad med det. Nå ja, at I måske havde overvejet at... Spoiler alert. Exposed. Alexander, vi køber kun på baghjul. Jeg føler, min den er lidt uden for klasse her. Så bliver der bare gået efter bagdæk igen. Åh, oh, den lyder syg, den her 90. Åh, oh, god stil, Jakob. Er det sådan en bane med godt flow, Lasse? Ja. Åh, oh, Jakob. For helvede. Lær nu at trykke på bremsknappen. Det går sgu også. Det kunne man da ikke se. Hvad skete der? Prøv at lave et dobby. Det er det der problem med det her dumme spil, det er, at der aldrig man køjler på sådan noget. Jeg ved det ikke. Klassen, den er bare alt afgørende. Jeg vil nok, man kan få den her MC'er med dobbelt udstødning. Er det MC07'eren, du kører på? Ja. Det skulle da identisk til min karakter, det. Jeg kan ikke følge med. Jeg kører på en 900 kubik, gør jeg ikke det? Jeg kører på en nem teknologi. Der er 245. Det kan wow. Den sgu da ikke køre. Hold da kæft, der kom flyvende en motorcykel.
Se, det var noget, det ville jeg hellere tage. Hvis du har 10.000, så vil jeg også, så vil jeg tage sådan en. Og det CPF, det er ganske masse. Og skynd et bedre der. Den kørte jeg skolecykel på. Jamen, du kan ikke tage valgt. Fuck af, mand. Ej, kom bare ind i skoven. Satan! Der prøver jeg et skilt der. Åh, du dør nu, Lasse. Hvordan overlever du det der? På det uden om lygtepælen. God this. På mit skærm smører du direkte ind. Det er bare, du er i perfekt synk og være totalt modsat alle svingene. Så døde du bare ikke. Syv døde. Der var... der er ramt hjælp, skulle jeg lige pjerde der. Oh, det der med at kigge chat samtidig. Ja, ja, nu døde jeg også. Tobias han spørger, hvad prisen er på Ride 2. Hvorfor ja, du, købt det. Hvorfor du vil have Ride 2? Lasse, har du traction control på? Ja. Hvis du trykker D-pad ned, så skifter du. Hold fotovogn. Er det skarp sving? Nej, lige ud. Kæft. Wow! Den bruder den her. Kæft nogle noobs, mand. Kan man nemlig varme. Er varmen ind at kigge? Og kæft, I er langt nede, når, I, når jeg kører ved siden af jer. Jeg dør cirka hver sving. Vent lige på Lasse. Eller Bunde. Begge to. Nej, 3 kan du få for 4,25-26 euro inde på G2A. Wow! Fuck nogle noobs, mand. Nej. Jeg ønsker mig en fart satan, så jeg ikke bliver nappet af panseren hele tiden i jul igen. Hvad med dig, Alexander? Nå, det er den, der snake, Lasse. Nu ved jeg, hvad du... Catch me if you can, motherfuckers. Fuck. Nu skal jeg stoppe jer. Fuck, det er så fedt. Nej, Sebastian, vi spiller med controller. Ved du, om der er aktiv ATV på plader og klubber i Jylland? Nej, det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, det er rigtigt at spørge om ATV. Men det er et moderne sikkert. Wow! Undskyld. Jeg tror ikke, man skal spille det her med mus på tastaturen. Det er... Nej. Det er jantet. Lad os, skal du huske det der bilspil, der hedder Need Speed eller et eller andet, hvor man kunne dreje med musen? Ja. Sådan free-to-play-agtig. Ja. Det hed det Lift for Speed, eller sådan noget? Jeg tror, det hed youtube.com/mundeblog. Ja, det er rigtigt. Du ønsker dig bare penge i julegave. Det var da fisen. Jeg vil hellere have sukker. Nej, det passer ikke. Jeg vil også helst have penge. Hvem af jer kan lave det længste drift? Hvis vi trykker på A, så bremser I kun baghjulet, så drifter I svingene. Men det er meget tæt på en high side. Hvad havde du tid torsdag til det hemmelige projekt?
47 km i timen. Hvad er sat på tøjet af? 263. Shit, opdømses. Aaaaaah! Jeg tjekker, den stopper. Ja, det var ikke lige for speed. Det var sådan et ja, det var et mærkeligt spil. Kan man ikke gas med Mouse One? Nej! Åh, jeg er død. Kæft, det er ligesom i virkeligheden. Kom her, slip selv. Hvor langt væk er I det? Nej. For helvede. Jeg venter på det, Jeppe, åbenbart, fordi... Hvad er Rudi Rudi? Det kan kun være mig, du snakker til. Det kan ikke være Jeppe. Er du med, Jeppe, eller er du... Ja, jeg kommer nu. Mange skal da se den lille Leverens Konge. Ja! Nå. Ved man endnu, om filmen er 1-1? Årh, vil landet ikke være mærkeligt? Jo, det tænker jeg også. Det var ikke overdramatiserede ting. Jeg ville forvente, at det var ligesom tegnefilm 100%. Jeg kan huske, vi var i biografen og se det sammen med Fisker og hans mor. I Ørsted, tror jeg. Ja, den første Løvenes Konge. Er du sikker på det? I Ørsted Bio. For helvede. Det var også i Ørsted Bio, jeg var inde og se Tarzan. Tegnefilmen. Der startede de første 2 minutter af filmen med at vende på hovedet. Ja, det kan jeg faktisk godt huske. Der er én sal i den biograf, for den hvordan kan man ikke holde øje? Lad os nå 12-12. Og kæft, du er langt foran, Lasse. Jeg må simpelthen koncentrere, at han er alligevel til crasher, han var hele tiden. Du skulle måske ikke tage 3 laps, den er saftsus med lang, den her. Det er fordi, hvis vi ikke kører sammen, så er det ikke sjovt. Jakob, du har bare følt med. Jamen, jeg har crashet på gangen siden sidst, så... Det skal du ikke. Det er du ikke tid til. Hvor er det der? Jeg skal også tænke på, at Jeppe, han er gammel. Ja. Jeppe, dit kamera er spejlvand, så det gør det så helt med dumt ud, når du er. Du er blevet sådan en gammel mand. Det er det samme, når du sidder og drejer med controlleren, når de spiller PlayStation. Det er ikke ligesom dengang, man spillede Take, for første gang, så man har sparket til bordet, fordi man tog... Ej, er der nogen, der gør det? Ja. Nej, der er desværre ikke free roam i det her lortespil, så skal vi spille The Crew. Ja, det er meget race-baseret, så hvis man ikke er Moto2-GB-fan eller sådan noget, så tror jeg ikke det. Ja, er TT-banen ikke med egentlig? Jo. Light up, man. Ja. Den spiller lidt højt, siger Sebastian. Er det så? Og både det siger, en eller anden er den bedste YouTuber i Danmark. Det må være mig. Ja, eller mig. Kan du følge med, Jeppe? Det har jeg faktisk lidt svært ved, og det irriterer mig lidt, når jeg har den største motorcykel. Nej, du skal ikke vente. Du vælter jo bare. Burn! Det er sgu da klart, at du gør ind i mig. Nej, det er en skam, hvis de havde lavet det her til et open world spil. Det havde været... Det havde været klasse. Rigtig vildt at ligge sig ned med 240, kan man sige. Jeg har inden for hjelmen vinkel, Jacob. Det er klart det fedeste til så mange sving. De har lavet displayet på 7'eren helt forfærdeligt. Har det? Ja, alt for højt. Det er sgu ikke så godt, der er det. Det er sgu også bare en vildt vej. Det er hjemme dårligt. Kan man ikke køre på den, og så pejler man af? Jo.
Ja, jeg tror, jeg vandt kommer automatisk her. Det er nemmest, når vi skal sidde og fokusere på alt muligt andet. Hold da kæft. Der var lige en lækker fan. Bare ikke med automatgear. Ej, nej, nej. Ja. Hvorfor? Det er, den, det er den del af hele racing, at du skal vide, hvornår du skal skifte gear, og hvordan du racing. Skal... Når du kører på de der norske lige ud, drej lidt landevejen. Nå, nej, så er det lækkert nok, tror jeg. Min nye firmabil, den får automatgear... Goddag, Alexander. Adaptiv cruise control. Er du i mål, Lasse, eller hvad? Ja, det har været længe. Tak for det til dig. Hvad siger vi tak for? Jacob, for helvede. Hvad der var det her? På, hvis du kører med manuel gear, så vil du vil selvfølgelig selv lave det om, så skal så standard, så er det bare på noget B og A. B og X. Det må så være på en PlayStation, må det være... Firkant. Cirkel. Jeg går noget imod så godt. Say what? Det er jo nu det. Jakob, brems nu ind i et sving for helvede. Jeg har ikke set, der var et sving. How hard can it be? Kom så. Hvis du, altså, hvis du kører der med mus og tastatur, eller bare tastatur, så kan du ikke, så kan du ikke sådan dreje over min dem. Så er det jo så har du spildt din ting. Lad nu være. Lidt med tastaturen. Lasse, han var... Hvad med vores andre, Jacob? Det var da bilen meget fedt, den anden. Den anden, Jacob. Ja, nu er det jo skoven. Fandme mange Jacob'er. Jamen, de vil meget gerne have, at du skal gå ned på spillet. Okay. Fuck, vi har tid på nu. Jeg kan godt høre, at man kan slet ikke køre os på... Vi er nu ikke i mål nu. Kan man ikke? Nej, jeg spiller alt for højt. Wow, det fik jeg kun 1000 point for. Prøv at sige noget. Hej, Jeppe. Hej, Jeppe. La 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 la. Det kan man nemlig. Man køber sådan en Xbox controller og en wireless med sådan en eller anden Bluetooth bandit på. Ja, eller med wire. Yes. Det kan man også. Yes, det lyder godt, den der BMW. Tak for i dag, Jacob. Det var så lidt. Nå, okay. Så smider du mig bare ud. Hej. Hvad? Er det bedre nu? Exit to lobby. Ja, tak. Nå, hvad ser vi så? Supermotard eller hvad? Jamen. På en ikke supermotard bane. De har en kategori for sig selv, ikke? Sådan der. Og der er indvej der. Og der er indvej der. Det kunne være så fedt, hvis man bare kunne gå ind i en lobby eller gruppe eller et eller andet. Og man skulle ind og ud hele tiden. De er faktisk lidt dyre, de der controller. Jeg tror, jeg gav, hvad? 300-400 for min? Altså, jeg har jo vist jer, at jeg kører med en Xbox 360. Den har jeg nok haft i 6 år, 7 år nu. Den er blevet tabt på gulvet en milliard gange. Ledningen kan ikke tages ud, den er 2,5 meter lang. Men fuck, det holder. Det tror jeg også er sådan en, jeg har. Bare holder til Microsoft og sådan nogle ting, i stedet for alle mulige mærkelige navn. Altså den her, jeg har, det er, du sætter den bare ud i spacetikket, så virker den. Ja, det er sgu så nemt. Der er ikke Italien, noget. Jeppe. Der er sådan en normal vej i Italien. Nå, det skulle ikke være en track, nej. Ej, vi gider ikke en super. Vi skal have sådan en normal bane. Den der. Det bliver sindssygt der. Ja, lige præcis. Jamen!
Og jeg skal låne med en. Ja. Jeg tror faktisk ikke, du kan få Xbox 360 controller længere, hvis jeg skal helt ærlig. Nej, nu er det bare Xbox One. De jeg har givet 400 kroner for 7 år siden, så det var en sindssyg investering. Køb en Xbox One controller. Kan vi sgu huske Kvarner, drenge? Den køber jeg på mandag. Ja. Skal vi have mod sådan noget bueno her? Hvad fanden, har du ikke en Super Metard? Klar? Jeg er mega klar. Jakob, er du klar? Ja. Du har ikke rigtig noget valg. Motorcykel fra 90'erne. Vi er fra 90'erne. Jeg har en kammerat, der kører på en CBR 929. Den er fed. Der er mange fede fra 90'erne. Min er fra 92, tror jeg da. Er der en, der køber Suzuki derovre? Oh, yes. Ses, drenge! Bang! What the fuck? Okay. Har du nitro på den der? Ah! Jeg skal nok lige vente på dig. Ja, men nu. Ah! Hej den langsomme Lucky. Luckily. Godt med en sving der. Ud med benet. Fanden, har du knee down, når du køber motard, eller hvad? Hvem er det? Tryk nu på den gas der. Jeg rammer på grænsen. Jeg kan køre 161, så... Ah! Ja, 5. gear 194, så rammer han begrænseren. Åh, oh, det. Okay. Jamen, fanden. Jamen for helvede. Det er Gardasøen. Det her kan lige nok holy shit, det ryster. Jeg rammer begrænseren nu. Fuck, det røgs ud, det her. Der var sgu lige en kant. Åh! Der er død min knæskaller. Hej Johan! Kom nu, jævel! Kommer nu, mand! Uh-oh! Holy! Det er, når man kigger på streamen samtidig. Du kan simpelthen ikke finde ud af at dreje, Jacob. Jeg nej, men altså, jeg kigger på streamen der. Det gør du altid i et sving, så. Og lige det, jeg gjorde. Hvorfor ligger du derude, Jacob? Der er jo motor, den skal bare fuldt smadre. Simpelthen, det er forfærdeligt, det der. For helvede. Du kører og slinger som en helvede, mand. Så kan jeg af med. Au. Åh, oh, shit. Shit, sving. Ikke kig på for fanden. Oh my fucking god, altså.
Oh, oh, take it down. Du skal nok til 3 laps i de her baner hjemme. Ja, det er rigtigt. Hvis den var så lang. Skal vi prøve sådan at køre race? Ja. Det der, det kan man tage helt ind til kanten. Ej, jeg tror heller ikke motoren er godt, den her. Så kommer du bare. Oh, shit. Det er fartkontrol, når man kører på bremseren. Åh, du skyder, Lasse. Er din også en 450 kubik, eller hvad? Ja. Ellers må vi ind og købe den samme bike, hvis det skal være sådan lidt mere færre. Nice, Johan. Oh. Okay. Man kan bare høre, hver gang der er nogen, der læser noget op på chatten, så crasher de bagefter. Min første, det var en Kawasaki Vulcan. Det var en dejlig cruiserbike. Mærkelig, mærkelig motorvalg, men min første var en Yamaha YBR 125. Min, det var en MT-07 fra Yamaha. Hvad, jeg forstår ikke, hvem fanden går fra Yamaha til Kawasaki? Ja. Åh, den kant der, ikke? Pas på netnuseren. Jeg overlevede den. Det har jeg lige 6 sekunder. Jeg kører med forbremsen i bunden. Det skulle jeg ikke gøre. Jeg vil godt, hvis jeg får masser af penge igen, så kan jeg godt finde på at købe sådan en Vulcan igen. Til sådan en dejlig søndagstur. Nu er der måske en ny bike på torsdag. Det er lækkert, Johan. Glæder dig til at få kørekort. Det er bare døde lækkert. Så bare en tung bas i bagagerummet. Ja. Og bitches på bagsædet. Bitches. Bitches. Boobs. Bitches. Boobs. Jeg skal stoppe med at læse den chat. Den er på 689 kubik. På 2 cylinder. 48 heste. Ej, skulle da ikke MT'er. Jo. Ej, den har 64. 75 på motoren. Nå, MT'eren. Nå, ja. Godmorgen. Så skriver Motorrider. Skide godt, Johan. Ja, vi håber det. Går godt frem på motorvejen. Så for satan. Hvor kører du på motorvej hen, bare lige så vi ved, hvor vi ikke skal være? Haha, death, 7 døde. 208,20! Unicorn Riders, accept me. En MT-07, hvis du har stået nok kørekort, så er det en god startbike. Hvordan kan du leve med et par år? Det er bare smidt en brøderpot på. Kæft, du slinger på den kværn der. Det er fordi jeg rammer begrænseren jo, så er der. Det her sving, det er klasse. Helt indtil... Ej, det missede jeg. Jeppe, han har et skilt med sig. Ja. Ah. Tyveri. Tager jeg ham lige inden om her. Kan du ikke vælte ham eller et eller andet? Samtidig. Oh. What? Jeg er ude af banen! Du er fandt ned igennem et hul. Ja, det gør jeg stadigvæk. Man viser det. Try and catch me on your toes. Fuck, jeg får achievement. Jeg falder stadigvæk, drenge. Jeg kan ikke vise det. Jeg kan ikke bane min bare. Jeg falder for evigt. Godt, vi lige fik det med på stream. Jeg er virkelig ude i noget blåt lys. Og lige efter en, der skriver på chatten. Er det et godt spil? Skal man købe? Og jeg skal lige se, er det her, det sker, ikke? Nå, nu kører jeg wrong way. Ja. Du kører bare lige over kanten, og så er du bare væk. Jamen, jeg falder for evigt. Jeg kan ikke... Nå, så... Jeg kører i kælderen. Jeg er tilbage. Nu skal jeg sætte min hænde der. Jamen, det er godt, du har den hurtigste cykel. Jamen, jeg faldt sat med længe. Så er det bare ude på Storbritannien og kører noget drag race. Og så tog jeg lige en klip med hovedet. Og det er ved Nyborg. Simon, man skal kunne lide bikes, hvis man skal spille det her.
Og så hjælper det, hvis man har nogen at spille det med. Hvad for en bil har din mor fået, Sebastian? En Fiat Punto. En Balenco. Ej, hvor det larmer, når den kører på bakkerne. Hvor er det sødt, du kan køre 160. Jeg kan ikke køre mere. Morso, man har heller ikke noget at bruge. Man skal kun have bilkørekort, hvis du skal et sted om vinteren. Altså, gør ligesom mig, køb en Carrera Cross, og så kører om vinteren. Hvad har du ikke bilkørekort? Hvor kæft kan man ikke? Man skal altså ikke køre læs mobil, og så... Okay, det er sagt med en lang bane, det her. Jamen, vi er snart færdig. Kommer æder der nu, Jeppe? Nej, det gør du sæt mig ikke. Jeg kører godt nu. Jeg synes, det var lidt unfair, at jeg skulle ryge ud af verden. Ja, det var nok noget en tur, du tog på der. Jeg er næsten sikker på, at du indhentede os alligevel. Hold da kæft, Sebastian. Din mor er godt kørende. Money in the banks. Ej, det var for at bringe en bil. Ja, hun kunne godt have givet dig en scooter i stedet for. Hvad fanden tænker hun på? I see you, Jeppe. Så. Pæns. Jeg er kun 30 sekunder bagud. 30? Okay. Ja, jeg faldt sat med længe. Der er ikke en reset-knap. Næh! Man er ikke engang spectate, når man er færdig. Nej, de er lidt nære i midten. Congratulations, 250 km raced. The first mile, Sebastian Ilmo, hun har fat i den lange ende. Hej, Lucky! Lucky! Den langsomme Lucky. Er det Lucky Luke? Har du en hylde i din freezer? Ja, det er for en reference, den tror jeg kan forstå. Nej, jeg gør heller ikke selv. Husk Kvarna, men din, den må være mega upgraded. Ja, 234. Nå. Husk lige at gå ned i beskrivelsen, piger og drenger, og så kig på Bundes channel og Jacob the Danes channel. Det kender mig. Vi skal lige smide lige nogle subscribes til Bunde. Han skal lige rundt 500 inden juleaften. Og det går satme ikke særlig godt. Ja, så sætter jeg den til 400. Nå, skal vi have en bane og sådan nogle cykelbikes? Jeg synes kun... ja, okay. Lad os gøre det. Time to crash. Vi skal lige prøve den her. En cirka Daytona-bane. Nej, Sebastian. Fedt, din far han spiller. Nå, den kan man så ikke vælge, eller hvad? Motorcycle Road Course. Kan jeg så gå ind i Race Options? Nu er jeg for eksempel låst til Supermotard. Hvorfor er jeg så det? Ingen noget af det. Vi er numbers of races. Det er, wow. Det er fordi, du tager Championship Mode hver gang. Ja, okay. Jamen, så vælger vi en supermotard-bane. Bare lige for... Ja, lad os prøve noget helvede. Jeg synes, det er svært. Ja, det er også. Især når der er hop. Jeg kan slet ikke styre det. Nej, men altså... Jeppe får der ikke så meget luft under hjulene. Nej, den ser okay ud. Den ser god ud. Og så er det bare den samme bike hele vejen igennem. Åbenbart. Det er lidt mærkeligt, er det ikke det? Godt at høre right to live. Det er fordi, du tager championship din ass. No. Har du nogensinde til Sebastian Vettel skift bil midtvejs? Nej. Så Dan Loke. Så kører vi over til Balengoen. Det var heller ikke en dårlig bil, Johan. Hvad er det for en bil, der kører AMG CLS. Ej, en drømmebil. Hold du kan simpelthen ikke finde noget at læse. Jamen Sebastian, det er godt. Bare han... Så længe han ikke sidder og spiller The Sims. Minecraft.
Minecraft er the bomb. Altså, kan jeg tage Bunde the Vlog siden? Ja, det kan jeg. Sådan der. Så ja, nu er der ikke noget, du kan køre ind i. Du kører på stedet. Hvem er der, den røde søvn? Det er Lasse, han laver brænder. Ja, han kører på stedet. Bare have noget mellemgas. Bare noget. Jeg skal bare have noget bajhjulstagning her. Kæft, det har du kørt meget lader sig her, man. Nø. Jeg er bare en legende. Og jeg har også kørt crosser i en skov, du. Det er kraftigt åndfærdigt, der. Det er som at se mig i Assentoft, det her. Men et andet sted i Jylland. Det er altid bare bøgeskoven. Åh, brænder! Kæft, den spiller bare vej under sammen. Du ved godt, der er nitro på... på left trigger, ikke? Exit vehicle. Bum! Prøv lige at slappe af derhjemme. Hvad fanden er det for en battle, vi har gang i, du er? Kom nu rundt, for helvede. Så kommer jeg ned til dig, og så knæpper du mig bare. Din ass. Så man skal starte på det lige stræk. Nej! What the fuck? Det er i orden, Johan. Hvad skriver han? Der er ingen, der dømmer. Du skal kraftedeme med knæp derhjemme. Hvor er de lille luder. Årh, hør lige ved at smine. Der smed jeg den. Ja, kom så, mand. Jeg vil huske A for boost. Der er sådan nogle mærkelige controls, du har. Husk alle der 4 for hacks. Kom så, ikke? Ej, ved I hvad, jeg glemte den der race her. Jeg glemte at skifte olie. Det er derfor, det kører så dårligt. Ja, det kræver sådan så. Ej. Fucking vigtigt. Jeg kan sgu ikke varme. Jeg blev knæbet af Jeppe. Ja, det er altså. Jeg tror, du er fordi, du er vinde. Selvfølgelig følger vi med i Formel 1. Jeg har udset løb hvert år. I år var det i Italien. Hvor Hamilton vandt. Var det her en ligge løb 3? Jo. Nej. Var det ikke? Det er den 2 ud af 3. Boom. Mamma, du svarer aldrig på, om du er klar torsdag. Eller så skriv til mig i chatten. Det går lidt hurtigt for mig at se så. Men er der ikke en grusbane? Nej, man kan tage moto eller supermotor banerne og så sige, at det skal være det noget layout, for eksempel. Der er der set nogle grusbaner? Der er den her, og så er der ground variant.
fuck det, vi tager den. Det er den samme. Ja, der er et andet layout, hvor der så er det der ground variant. Så skal vi bare følge med Lasse nu, fordi du får, du har et langt bedre træk end den også. Prøv at lægge ind på din, jeg ved ikke om du kan nå Lasse, på din Facebook-bunde. Jeg skulle gerne have tagget dig. Ja, han har sagt ja, skriver om. Nå, okay, jeg skal ramme. Godt. Jeg giver 10 kroner, Ebbe. Jeg troede, jeg kunne skrive noget. Det var en fejl. Det kan man også. Kan du retur dem? Jeg vil have dem tilbage! Pling. Nej, mamma, det har jeg ikke. Hvad viser han mig? Jo, det kunne da godt ske. Det var nok nemmere at købe en med plader på. Hvad så, drenge? Hvad er det? Okay, stik af. Hvordan? Så Jeppe, kør for fanden. Kør. Okay. Wow! Oh, nej, det er cancer det her. Så for satan. Wow, wow. Og kæft, den smider den røv, mand. Oh, ah! Jamen, fuck den der top box. Fuck. Her svinger jeg. Snitter du. Kør du på Minecraft? Jeg så bare på mit killcam, og du er fortsat derude. Dit killcam? Okay. Hvad skulle du have mening? Den er satme ikke chatvenlig, den her bane. Fedt, Lukas. Hvad motorcykel kører din far? Og jeg skal klæde næsen. Ej, jeg vil godt lige skænde over her. Det går ikke noget. Drift. Og kæft, man flyver uden fart på. Men hvad er, vi skal prøve at crosse spillene af, Ebbe? Jeg ved bare ikke, om der er nogen gode. Der er den nye Supercross Madness. Jamen, er det godt? Ja, det er meget, meget analog, eller hvad hedder sådan noget. Der er et, de har lavet, hvor fysik til at tage rimelig god ud med at køre i smat og snask. Jamen det er det nyeste, det er fra slutningen af 17. Kom så, Jakob, hvor blev det af? Jeg kan sgu ikke helt følge med, Lasse. Leger lige med mudder herude. Og du har givet op? Nej. Jeg fik bare lige crashet et par gange. Nej! Skulle jeg lige krine færdig før os? Før jeg køber den ind i H2, jeg synes bare, der er så mange, der siger, og der er ikke ret mange af dem solgt i Danmark, så det er handlingen, så ved jeg, at folk lyver. Lad dem lyve, mand. Det er fedt at lyve. Jeg har 3 ben. Det vil jeg også kunne sige, men så er det ikke en løgn. Hvad satan?
Ah, men for helvede. Nej, der smed han den. Det er gode håndbremsen for meget sving, jamen. Den tog du godt nok. Ja! Så ligger han bare lige ned i en 70 grads hældning med indholdsstyret. Vi er alle sammen glade til sommer. Ja, det kan ikke gå for langsomt. Robotsmotor. Okay, så vælger det bare med notifikationer her. Ny abonnement, ny abonnement. Sådan. Nemo, så det synes jeg ikke er en dum idé. Det synes jeg er en god måde. Så når du får nyt kort, så kan du bare fjerne drosslingen, så bruger du ikke til at købe en ny bike. Jeg skal altså lave noget mere ting. Eller det koger næste. Du har 12 sekunder. Jeg er sgu da færdig. Ja, det er præcis. Nå, okay. Yeah! Der står en crosser med automatgear. What the fuck? Nå, hvad skal vi så køre? Et eller andet fedt, mand. Nogle race eller noget? Ja, yeah, lad os prøve noget race. Skal vi vente sådan, eller så skal vi... Ja, nej. Never mind. Så lige til endelig går over, ikke? Fordi... Vi skal vælge cykel. Hold on. Fedt nok med vinter. Yeah. Det er også fedt nok med vinter. Yeah. Men det er satan med koldt. Hvordan var man ret for ikke stave for, Jeppe? Gør det. Mhm. All the time. Grammanage. Ja, det er for sindssygt. Det er vel det, det hedder. Vinter. Ja, du kan... Nej, vinter. Det er bare vinter i flertal. Hvis man har... Hvis man har tøjet til det, men det er fandme federe, når alt støver, og det er bare beskidt. Eller foråret, når det er smat. Og din, bor din far i Japan? Stærkt. Nå, MSS. Kan ikke sige hej til os andre? Fint nok. Jeg kan ikke sige hej til dig. Vi kan sige hej til dig. Hej, Punte. Hej, Ebbe. Eller hej, MSS. Kom nu. Er vi alle sammen lige en til os, så? Ja, det tror jeg. Jeg har i hvert fald lånt en. Er det her? Ja, okay. Så tager han bare ud med Jeppe. Jeppe, han har sin egen bane. Wow! Åh, ja. Fuck, det lyder fedt. Hej i andre. Wow. Wow. Skal du have, Johan? Fandme ikke finde dig i det. Skal jeg vente lidt på jer? Ja, skal lige med. Jacob, han lavede lige suicide mission på mig. Nej, det er dig, der havde ordentligt sving og ljus, så drejer du bare ind til venstre. Ja, du er på vej af banen som så vanligt. Kan I ikke bare køre på banen? Åh, oh,
Hvor fanden? Jeppe the baghjulskælder. Hvorfor er du behagelig at køre på sådan en her vej? Musik. Ja, men så meget hældning. Ja. Wow, sydvind! Fuck. Wow! Fuck, shit, det der, det kom. Aldrig meget, fuck til det bare. Åh! Oh. Den, der slipper gassen i det, svinger en pussy. Åh, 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 åh! Modvind. Jeppe, modvind. Åh, oh, jeg tror ikke helt, jeg når. Der er røget et par kejler der, kunne du godt ligne. Jeppe koncentrerer sig. Ja, jeg tror, helt jeg vildt. Kom så. Nej, der squeezede jeg den lige lidt for hårdt. Det er en træsulten af den her egentlig. Triumph 66 eller noget? Ja, jo. Eller de der speed triple, ja. Så må gerne have sådan en. Så husk lige at følge banen den her gang. Nå ja. Jeg kan ikke kun 2 sekunders pendler til før. For helvede. Ja, okay, jeg vælter bare, jeg bremser. Satan, man kan læne sig på den her skråning. Det er godt med bande heroppe, mand. Er du sindssyg? Jeg sidder fast oppe i banden. Oh, den er sådan lige ved at vælte hver gang. Der er nogle spørgsmål ude, altså, men vi er rimelig koncentreret lige nu. Jeg er spørgsmål, om der er nyt om min ulykke. Nej, jeg tror, jeg har fortalt det hele. Jeg er gået sammen, og jeg har stoppet med at tage smertestillende imod det. Jeg har stadigvæk ondt i ryggen og sådan. Det er først, når min muskel bliver genoptrænet, at det forsvinder, og det kan tage 3-4 måneder, siger det en. Men ja, det går bedre med ham. Hvad, Jacob, er du kørt i pit? Der er en kraftpause. Nej, det overlever du. Fint nok. Prøv lige at lægge mærke til, at din mand her kommer ned og lægger vandret i luften, når han kører på bænken. Hvad? Fandt mig tæt på. Hvor er det, kommer han, når det her? Yes. Der er sådan 3-2-1 skilt. Efter bremsezone. Det føles godt, når man kan igennem svingene sådan. Kom så. Fuck, du kører stærkt, altså. Det var helt vildt. Vi har samme målsøl. How is that possible? Det er fordi, han bruger sin nitro på left trigger. Ja, jeg skal til at lave nogle rygninger, nogle løfter og nogle forskellige ting, før det kommer til. Det er satme ikke meget, man får for at spille online.
Nej, det er... Det er useless. Hvad var det her? Det var race 3, tror jeg. 1 ud af 3, ja. Jeg skal hurtigt lave noget te. Ja, har kogt. Du ikke lige lavet te en gang for et jo, løb? Jo, vandet skulle da lige koge, mand. Nå. Ja, men kan du ikke se den parentes, hvor der står championship 1 ud af 3? Forstår ikke, hvorfor du insisterer på championship? Nej, det ved jeg ikke. Du har ret. Exit to lobby. Yes. Så er vi race-based. Once at time. Race host. Og jeg skal pisse nu, når jeg står hældet op her. Ja, life sucks. Ja. Sådan der. Faglig. Nikolaj, det kunne jeg i hvert fald. Elsker The Crew 2. Skal vi tage noget Crew 2 bagefter det her løb, eller hvad? Har Jacob det? Det vil jeg faktisk ikke. Mads. Kan du se på, hvad det koster? Altså, skal du købe den anden dag, for du skal lige i gang og... Nå, men jeg har spillet det før. Vi skal ud og køre ved Las Vegas hjemme i bjergene. Ja. Jacob, kommer du ind? Ja, lige 2 sekunder. Så får fikset det der til, så kører vi. Er der nogen af jer, der har købt billetter til motorcykelmessen i København? Nej. Jeg kan ikke, men jeg kommer til Herning. De har sådan et early bird tilbud. Jeg kan ikke den fucking weekend. Så Herning, der ses vi. Vi burde have en stand, Jeppe, hvor vi sælger merch. Er du herinde? Nej. Herning, hvornår er det i Herning? I... den 8. til 10. februar. Nå, okay. Det kan da være, at jeg skulle lave en Jyllandstur. Det kunne være en god idé. Skal jeg tage min hotel eller min Panigale? Jeg kan ikke skifte bike eller noget her. Du har en Suzuki. Jeg tager den her. Noget jeg skift. Nå. Ja. Ja, Mikke, jeg kommer til MCMS, både i København og Herning. Så der skulle være rigelig mulighed for at fange mig. Og så husk, jeg er selvfølgelig nok mindre om til den tid, men hvis man ser mig, så sig hej. Jeg ved, at Bunde har det også fået at vide, at der er nogen, der har set ham, og så er det ikke tur at sige hej. Ikke fandme neden, Sebastian. Ja, Johan, det skal være et varmt sted. Dejligt sted. Ja, der er... Er der, hvad hedder det, indgangspris i... Ja. I her. Jeg kan ikke huske, hvad fanden det er. Jeg tror, det er 150. Hvem venter vi? Ja. Jeg mener, den loader sygt langsomt lige nu, jeg ved ikke, hvad den laver. Så sidder lige og importerer noget bagved. Hold kæft, den loader langsomt. Ja. Yeah. Skal vi køre på Nürburgringen? Jamen, det gør hvad siger han, der sket? Og da vi et kryds, så bare lige giver en smule gas til at de blink på. Ja, det... Hvis man larmer for meget, så kan de stoppe dig på grund af for meget larm. Og hvis du kan få stærkt, så kan de tage dig for det. Og... Det skulle sjældent, de stopper folk for larm. Jeg er i hvert fald aldrig blevet stoppet, og jeg larmer. Miki, du hilser bare, når du ser ham. Også mig. Jeg har The Crew. Jeg har ikke Crew 2, nej. Aalborg. Hvis det er til det ovale, det kan jeg ikke være med. Jeg er i Bergen. Jeg riser kraftedet med hele tiden. Der er bots på. Det er åbenbart. Man kan godt se, hvem der ikke er bot. Okay. Ja, jeg blev i hvert fald lige kørt over. Ej, jeg snittede der kun. Ja, med motorcyklen heroppe.
røven på mig, mand. Åh, det er helt lydløs kørsel, det her. Man skal bremse sig svingende, Ebbe. Eller før svingende. Jeppe er en græsdom. Der er nogle botsene, der ghoster helt. Hvad fuck sker der? Åh, der var en bot, der crashede. Åh, de der forreste bots, den kan ikke helt finde ud af, hvor de er. De blinker bare. Hold da op. Jeppe, du skal bremse svingene. Fuck, hvor pisse. Ikke, det kan du tro, jeg gør. Og du siger bare hej, når du ser mig. Nå, krosser. Okay, hvad? Se, de der to første bots for mig, de blinker bare frem og tilbage. Jeppe, tre laps på Nürburgringen, fuld bane. Ja, det er jo sådan en halv time. Hvorfor er det, der kan finde noget host? Jeg kunne ikke sætte flere laps. Hvad pladser I på? Første. Nu crasher de. Så nu blinker de der bots bare forbi. Ja, jeg døde også lige. Nu har sat med en mærkelig bane, Jacob. Hvad? Jeg ligger der lige røven på en anden bot. Og kæft, jeg kører ikke. Sind. Op i overbrænden der. Kom så, jeg er dead last. Det er pinligt det her. Første pladsen, han blinker bare. Han er sådan en usynlig ghost. Så sådan hakker frem. Hvad fanden sker der? Jakob, nu er du bærer sammen med mig. Nej, nu er jeg bærer sammen med mig selv. Nej, Johan, det har jeg ikke. Og det kommer jeg heller ikke til. Man kan da se det i dit sommer, sommer. Ja. Fuck den bot, han er fucked. Er du stadigvæk oppe i toppen? Ja, det er nummer 2. Jeg kan slet ikke lade være med at crash hele tiden. Jeg kan ikke overhale ham, fordi han blinker. Sådan hak, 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 hak. Med hakker? For satan tror vi spiller med hakker. Ej, hvor bliver det langt det her. Ja, vi kan bare skulle stoppe til crew. Men der er en eller anden bike, du lige... købte, du gerne vil spille. Så skal bare lige se, hvor mange point den har, så kører vi den kategori. Jeg skal bare lige hente først også, ja. Hente hvad? Crew. Skal du til i gang? Vi fylder mange gig, hva'? Hvad net har du? Hvad? Hvad net har du? Jeg henter 20 i sekunder. Hvad net har du? Hvad net? Jeg har 150-30. Åh, det er okay. Du er stadig ikke færdig i dag, altså. Åh. Det er godt. Den kan jo lidt den tillader vel egentlig, at det kunne, det kan man spille sådan, inden den er færdig med download. Jeg skal ikke, men inden han så kommer i gang med tutorial, der er jeg gået i seng. Men jeg mener, jeg har spillet det før, så det har sikkert gennem noget. Nu er du ved med at sige, altså, det er da bare der at gå ind på din Uplay, og se om du har det, eller ikke har det. Nå ja, du skal stadigvæk downloade det, ja. Det var på betaen, tror jeg, jeg spillede. Nå, så du er det. Ja, jeg er på karusellen nu, Lasse. Det er et par sving siden, jeg var der. Jeg kan sætte mig ikke hen førstepladsen. Der er 18 sekunder op til ham foran mig. Nu skrider jeg igen, fordi jeg bremser lige til. Kæft, det koster stadig nogle penge, det crew der.
vælte igen. Lad os nu sige, at når du er færdig med det lap her, så jeg tror jeg, vi hedder Crypto. Yes. Jeg kigger ikke nok på de ting dernede i år. Tag noget racing line på. Åh, Moser, det kan jeg ikke sige mere om. Der kommer en video om det. Måske. Nu er jeg på den lange lige strækning. Okay, han, den bot der har hakkebotten. Han har teleporterings top speed. Teleporterings top speed. Det gør han nemlig ikke. Og nu crasher jeg, fordi du shit. Mener du in-game eller virkelig? Jol. Ikke virkelig. Så har jeg kørt et lap. Så skal jeg bare lige over målstregen. Åh, crash. Og for Aalborg også. Nice. Nice on. Bum, lum, lum. Lad os prøve at se, om ikke godt vi kan få det til at virke. Cut. Og jeg er inde og købe crew nu. Hvordan? Hvad er det, der sker? Jeg måtte få noget nye lyge. Den der julesang, jeg arbejdede på, det gik ikke så godt. Nej. Lad os lige finde nogle nice roads. Jeg slutter streamen her klokken 11. Kom så, crew. Tak. Vi skal lige have crew over i streamens. Så er jeg i hvert fald klar med crew næste gang. Nice. Er du på 2020? Nej. Lige nu kan jeg ikke engang fortælle, om jeg har en motorcykel til den tid, så det vil være skørt at lave aftaler så langt frem i tiden. Hvis du kan rykke din konfirmation til i morgen, eller hold kæft til næste år. Bare lige skib en klasse eller andet. Game capture, add source. Crew 2, yes. Das crew! Kom så, crew loading times. Men
Nå, så der kommer måske en teaser på din channel, Lasse. Eller der kommer ikke en teaser, der kommer måske noget. Det er en teaser, om der kommer noget, at der kommer noget. Så. Og du bor andet sted, okay. Ja, der kommer måske noget. Jeg ved det ikke, for jeg ved ikke helt, om det bliver på torsdag endnu. Så jeg kan ikke rigtig sige det. Og min far kan snakke, mens vi kører, så jeg kiggede et par gange tilbage, og det vinkede bare smilende. Så er det bare en spørgsmål for larm her. Sebastian, hun har et spørgsmål. Jamen, så stille et spørgsmål. Du skal ikke spørge, om du har stillet et spørgsmål, for så har du jo spurgt. Jo også. Nå. Vehicles... Du vil spørge sig lige lidt ud. Hvad er det, man lægger? Det går fuldstændig apeshit. Ud over det hele. Hvor fanden skifter man gear hen? Jeg kan ikke køre, Lasse. Hvorfor kan jeg ikke det? Jeg kan give gas. Og jeg kan bakke. Men jeg kan ikke sætte den i gear. Du har sgu dine problemer. Hvorfor skal jeg til at sætte den i gear nu? Fordi vi kørte med selv at skifte gear. Prøv nu lige bare at bruge dine controls lidt. Controls, automatic gearbox. Hate shifter. Er der også fly med i det her? Ja. Yeah. Shit. Og det er kun 30 gigabyte. Fordi at man skifter vinkel. Hvad der? Wow, smash. Okay, men det skal over, det fucker lige. Jeg skal lige genstarte den. Der er kommet noget nyt, der er kommet Legendary Parts, der gør sådan nogle ekstra ting ved dine kvæger. Men det er lige mig, vi skal bare stay. Oh. Be right back. Åh, hvordan fanden er det, man gør alt det her? Jeg inviterer dig lige til et kviv. Der er en, der kan høre spillet. Og der er for en crew invite, nu skulle gerne. Kan I andre høre spillet? Accept the crew invites. Jeg har ikke fået nogen. Jeg har lige sendt en til dig. Ej, har du det der evige problem? Vejle til crew igen. Du har fået en vej. Ja. Nå, så teleporterer jeg mig lige så langt over, jeg kan. Jeg tror også, han skal have wheel control. Det kører ikke lige for ham. Jeg skal lige ind i min menu her. Ej, det er jo photo mode. Jeg kan ikke huske, hvad man gør. Travel til mig. Okay. Hvordan er det nu lige at gøre det? Og jeg skal lige sætte waypoint. Du går ind i mappet via select-knappen. Åh, se. Og kan jeg ikke huske vejen. Og nu skal jeg bare sige, ja. Og nej, jeg har et waypoint nu. Du holder ud i nørken. Ja. Follow the leader. På min dragster.
Og fandme far på drengen i. Højre, højre. Ja. Og mere højre. Der er en Josie, der spørger mig. Kan du se Waypoint? På Xbox. Hvad? Jeg ved ikke, om du kan, om de er cross-platform. Altså skal ja, der være fedt. Power! JPS, tag Street Rossi. Hvad? Du har totalt Street Rossi, skriver Motor Rider. Street hvad? Street Rossi? Nåååå. Jeg forstår det. Skal vi lige skifte til hyggebikes? Ja. Hov, vi kan lige foto mod. Wow. Ah! Nå, jeg skifter også lige, tusen. Det var den her, jeg kørte på i videoen, hvor Lasse var med. Eller Bunda var med. Pang! Ej, den er altså ikke så hurtig. Sagde med morfar. Kan man også slå en penge i banken til det spil der? Nej. Jeg kan ikke indhente, jeg vil køre for hurtigt. Den her morfar crosser. Så skal vi gøre ligesom dem der, der fik 500.000 views på deres video, hvor de bare kører hygge, og så passer de i trafikreglerne og kører sådan i hygge. Det kan vi godt. Og så skal jeg selv skifte gear, så sikkert. Skal du? Ja, altså kan jeg sgu ikke. Du har ret, det skal jeg også. Og den skal bare køres. Hvor fanden skifter jeg gear henne? Der. Hvor gør man det på controlleren? Under gas. Under gas? Ja, vi har hørt om Yummy. På LB og RB. Det skulle du ovenover. Jo da. Ej, jeg skal ind i den her Harley, den er simpelthen for cancer. Så. Åh, oh, for helvede. Du er det der med at køre efter loven, så kører du altså lidt for stærkt, tror jeg. Er du med, eller hvad? Jeg kører efter loven! Nå, hvem må vi køre her? Hunder. Jeg ved det ikke. Bare op i max gear her, og så bare sejtræk. Fuck, den lyder for påsæt den tjene. Hæftig hyggelig mand. Solen står højt på himlen. Jeg er lige blevet købt mig en ny Indien. Wow. Det der max formation. Det er, at vi får point for at køre i formation, og så kan man få et vist antal point.
Vi skal køre... Oh. For satan! Jeg tror altså, vi må køre 80 her. Jeg ved det ikke. Jeg skal virkelig ikke røre gassen for at køre 80. Power! Nå for satan. Kører næsten og holder i hånd, mand. Det er fandme hyggeligt. Det er den strækning, vi kommer op på her, den er vanvittig. Hvor der kommer en bil? Shit. Oh. Kan din Harley købe baghjul? Hold lige tilbage her. Det ved jeg ikke, jeg kører på en Indian. Så sæk. Jeg skal køre prøve i morgen. For helvede, Jonathan. Held og lykke. Med at følge loven. Det er, du skal være i højre side. Jeg kan ikke lide at svinge, den drejer for meget. Åh, der var det hegn. Fuck det. Så pløjer du bare igennem. Ah! Ja, death! Hvor fanden er det dytter? Jeg kører mere offroad lige nu, end jeg gør noget som helst andet. Åh, oh, det minder mig om noget. Wow! Sorry. Vælge alle køretøjer. Ja, der er både, og der er flyver, og der er biler, og der er motorcykler. Nu kan man høre Lasse komme. Hvad er det, du kom på? Verdens hurtigste crosser! Ja! Ah! Jeg skal lige ned i gear op ad bakken her. Skriver, han har kørt på sådan en, du har. Ja, det var varmen. Han kører på den Harley der. Så sæk. Det er en skifte, jeg skifter lige igen. Det var en Harley, jeg kørte på lige før, ja. Nå. Oh. Og jeg sat med søndagsbilen. Fuck, jeg er langsom til det. Sorry, jeg skynder mig. Jeg er halvvejs næsten. Okay. Det er rigtig søndagsbil det her. Med dythorn og det hele. Først står der politi på din motorcykel hjemme. Fordi jeg har skrevet det. To two news! Så skulle vi dreje der. Sorry. Kom tilbage. Hvad drej? Nå, men vi kan også sætte den her vej. Og jeg stopper her om 10 minutter, lad os. Hvad så? Lækker øs.
Tag sidespejl. Om vi kan lave roleplay? Jeg tror ikke Jeppe han kan. Goddag! Sidespejl! Ah! Der døde han sgu. Åh, den lyder godt, når den sejtrækker. Din eller? Ja. Vi skifter lige. Igen. Til hvad? Også lige en anden dytter. Kæft, det er et stoner face, du har på, Jeppe, når der når du bare sidder sådan. Kom så. Jeg skal vist have noget, der kører lidt hurtigt end det der. Han kan ikke finde at skifte gear. Slowcat? Hvem fanden er Slowcat? Det er ham, der kører på sådan en grøn lignende ting. Nice. Ja, GoPro, det kan være ufatteligt træls at arbejde med. Åh, for helvede! Skal vi se, hvor man tager svinget? Ikke sådan her i hvert fald. Ja, så lige modsat. Jeg skal lige væk fra det her driftpis. Jeg har slet ingen biler i det her spil. Vent på mig! Sætter jeg kan da ikke følge med. Jeg kan kraftedeme indhente dig. Så skal vi til højre her, eller hvad? Ja. Åbenbart. Nå. Oh my god! Det var da en syg GPS. Vi kørte helt forkert. Skal lige finde kortet frem. Hvor fanden er det hedder? Jamen, vi kørte helt forkert, Jeppe. Ej, det er svært at skifte gear samtidig. Den her GPS, ikke også?
Den der er helt ud af skide. Kør du bare på boost? Den er lige meget. Det er da noget værre pis, det her. Hvad er det, den her rute, eller hvad? Hvad arbejder I så? Ja, Michael. Fucking super freaks. Jeg sætter bare op rundt omkring i verden. Fashion er YouTuber. Åh, oh, okay, vi ses. Jeg kan ikke huske, hvor fanden det er henne, den der lækre... Det er nemlig præcis. Det er rigtigt, Moto. Og Ulla Terkelsen skulle på scenen. Hvorhen? Nede af et bjerg. Points lead to victory. Victory leads to party, and party leads to. You catch my drift? You want a winner? Everybody needs to party with you. Total Top Gear race. I'm right, little lord. Come on. Oh, fan, my clock is on YouTube. Wow. Jeg holder lige her om 4 minutter. Der er min download done. Fedt. Vi skal ned og se Walking Dead, det kan jeg også. Jeg ved, hvad der sker. Hvad sker der? De flygter fra zombierne og gemmer sig et sted. Og så skyder de også ind på zombierne. Jeg er lige bag dig, mand! Nej, jeg crashed! Nej, jeg crashede! Åh, der lød en jord. Så tager jeg bare et flyve op her. Hold da. Hvad sker der så? Jambalaya! Okay. Okay. Hold da, kommer til 2 nye. Så tager du lige en Harley ud i græsset. Kun 18 ser svag. Det er fordi, Moose Rider, det er fordi, det er sent, og vi kører som idioter. Og stener, Max. Ja. Hvor skal vi hen? Skal vi lige flyve en lille tur? Ja, jeg skal ikke det der. Ej, for at prøve. Hvordan man gør det? Gå ind og vælge en flyver. Gassen et kort øjeblik. Og så lige tænd for din røg. Hvad gør den? Elstik. Lige slip lidt mere gas. Åh, lidt mere. Okay. Slip lige den gas lidt, så jeg kommer helt tæt på dig.
mere. Det er som om, jeg kan ikke få lov til at kigge bagud. Sådan der. Goddag. Goddag. Okay. Er du klar på at lave et roll? Jeg har kan jeg ikke gøre et til at filme dig? Fordi det her, det er sat med... Ægte GG. Fedt udtryk. Skal vi lige tage et krosserløb? Ja. Inviter du? Det kan du satan lige med tro, jeg gør. Jeg har den der langsomme Suzuki. Nu skal jeg få den der. Ja, så lad os slutte af på det her. Fortsætter. Ja, yeah, man! Så må vi lige finde ud af, hvornår vi... Blap. Brap! Siger den. Brap! Brap! Brap, brap, brap! Yeah. Hey, Martin! Power! Holy crap. Oh shit. Oh shit. Det var full turn, full power. Okay, jeg vil herover. Jesus Christ. Jeg forstår det ikke. Hvad skal man have? Åh, jeg har det der med, at jeg altid lige lander på flyvehoppet. Dead last doesn't seem to suit you. Dead last doesn't seem to suit you. Hold nu kæft, flyv op! Og der gik jeg helt i stå. Er det med en land? Ja. Lad nu være. Lad nu være. Sidder bare fast i en checkpoint. Ja, jeg kan godt nå hen der. Aldrig nogensinde. Jeg er væk, mand. Over alle bjerge. For helvede. Bop. Kæft, den er død i optrækket. Det er ikke nogen rigtig kort for det her. Det er fordi, de automatgearet i spillet er så fucking ringe. Åh, oh, shit! Man holder næsten stille, hvis man laver et trick i luften. Man kan ikke huske, hvor man laver tricks.
alt det fire. LOL. Nå skulle der ikke komme noget. Nå. Tak for nu, mine damer og herrer. Tak for Motor Riders donation, og tak for bundens donation. Det var awesome. Det lyder som en god idé, Martin. Hvis du har pengene, så synes jeg, at jeg skal gøre det. Så stopper vi her, dog. Farvel, venner! Farvel. Farvel. Vi ses en god gang.